0 likes, og jeg smider den her ud. 4 like, og jeg smider den her ud af vinduet. 7 likes, og jeg smider den her ud. 13 likes, og jeg smider den her virkelig weird squishy ud af vinduet. 20 likes, og jeg smider den her ud. 32 likes, og jeg smider den her slinke ud af vinduet. 39 likes, og jeg smider den her ud. 43 likes, og jeg smider den her diamant ud af vinduet. 55 likes, og jeg smider den her ud. 62 likes, og jeg smider den her vandmelon ud af vinduet. 76 likes, og jeg smider den her ud. 85 likes, og vi smider den her Nido ud af vinduet. 94, og jeg smider den her ud. 112, og vi smider de her 2 ud af vinduet. 170, så smider jeg den her ud. 240, og vi smider den her ud af vinduet. 390 likes, og så smider jeg den her store stitch ud. 562 likes, og jeg smider de her Labubu Stitch ud af vinduet. Der er slet lige 775 likes, og jeg smider den her ud. 3000, og vi smider den her ud. 4.000 billioner, og vi smider den her ud af vinduet.